gå i krig med en uddannelse, det er jo altid, hvad man skal finde, hvad ens lod er her i livet. Så det var spændende at gå og tænke lidt over, om det skulle være boghandlervejen, jeg skulle gå. For jeg havde egentlig ikke tænkt på det overhovedet, da jeg startede. Jeg synes, det bedste er, at der er så meget forlagsshow, at de forskellige forlag holder sådan nogle forlagsshow, så man får lov til at møde de andre boghandlere og få snakket lidt sådan socialt på den måde. Og så får man lidt mad sammen, og så kan man sidde og hygge og snakke. Og det synes jeg, altså det er helt klart en af de fede ting. Fordi så kan man møde de andre, og altså det synes jeg bare, det er hyggeligt. Og man møder også forfatterne selvfølgelig, og de fortæller om deres bøger. Og det er en meget fed ting. Også boghandlerfolk, det tror jeg, vi altid lærer os meget med, at vi er sådan et hyggeligt folkefærd, der altid kommer godt ud af det med hinanden. Det er forkert at sige nørdet, men vi er jo glade for bøger, de fleste af os, og hygger os med hinanden. Så det er dejligt. Hvis det er noget, man interesserer sig rigtig, rigtig meget for, så er der selvfølgelig ikke andet at gøre, end bare at komme i gang med det samme. Men ellers så skal man selvfølgelig også igen overveje fremtidsmulighederne, hvad man gerne vil med det. Men ellers så synes jeg bare, det er en rigtig god idé. Planer indtil videre er, at jeg regner med at fortsætte med at studere noget kommunikation, når jeg er færdig, for ligesom at bygge videre på den. Om jeg så vil fortsætte i en boghandel, eller måske eventuelt søge ind på et forlag, det har jeg så ikke helt besluttet mig for endnu. Det er den kontakt, du har med kunderne, og snakke med dem og finde det bedste produkt til lige præcis den kunde, de spørger på. Om det er en gave, eller det er noget, de skal bruge selv, så er det altid dejligt at kunne finde lige præcis den rigtige ting, de kan få med hjem. Jamen, jeg tænkte bare, at det kunne være et meget fedt job, fordi at jeg godt kunne lide det der service, altså at hjælpe folk, og det der med, at de kommer ind og spørger efter en bog, og nogle gange så ved de jo ikke lige, hvad det er. De siger bare, at den her forfatter har lavet en ny bog, ikke? Så kommer man op på systemet og slår det op, og så siger man, om det er den bog, og den står lige herovre også. Altså den service-minded der. Det er jo spændende at komme ned blandt nogen, der stadigvæk godt kan give gas, selvom man er lidt nørdet.